Velkommen til endnu en video på afiskeri.dk's YouTube-kanal. I dag der vil jeg simpelthen snakke om det her net her, som du kan købe hos Laksens Hus eller ved Korsholm. Og det der er lidt specielt ved den her udgave her, det er, at man har fået monteret, skal jeg prøve at vise det, de her stroppe her. Og man har lavet en pose holder i sådan en magnet, som man bare kan klikke ud. Prøv at se her. Jeg gør bare lige sådan her. Og det samme er der lavet op i toppen her. Nu skal jeg lige gøre det sådan der. Og så har du simpelthen posen der, og du er simpelthen klar til at gå i gang, bare lige ved at trykke den der ind. Bum. Det er et mega enkelt system, og det fungerer altså, og det er nemt, når du for eksempel går alene ude ved åen, der er den rigtig nem at betjene. Jeg har selv prøvet det, og det gik rigtig godt. Hvis du nu kunne tænke dig også at få lavet sådan nogle, som jeg har fået lavet her. Nu prøver vi at se, om vi lige kan zoome ind på det. Der kan man i hvert fald se det. Så har jeg fået lavet centimetermål her på min, sådan at jeg via nettet kan se, hvor lang laksen er, når jeg fanger den her ude i Skjern Å for eksempel. Det kan du få graveret nede ved Laksens Hus for en lille pris. Jeps. Og det er jo altså et meget let net at gå med, når du går ud ved åen. Det vejer næsten ingenting, men er samtidig mega solid. Så skynd dig at få fat i sådan et net her. Du vil blive rigtig glad for det. Yes! Kæft, hvor er en flot mand.